Blodtypebestemmelse af Michelle Josefsen og Anne-Katrine Mogensen. Vores formål med dette forsøg er at bestemme vores egen blodtype. Genet for blodtype sidder på kromosom 9. Blodtype er autosomal og er derfor ikke kønsbundet. Man har både antigener og antistoffer. Antigener er de molekyler, der sidder på overfladen af de 8 røde blodlegemer. Din genotype er den usynlige arv, altså de gener, som man ikke kan se, men som man godt kan analysere sig frem til ved hjælp af analysekrydsning. Og din fænotype er de gener, man kan se udadtil og kan undersøge, ligesom vi har gjort i dette forsøg. Fænotypen er altså det, du kan se udadtil, og genotypen er en, du kan undersøge. Et antistof angriber det antigen, der passer til, så hvis man har antigen A, angribes det af antistof A. Når et antigen kommer i kontakt med det tilsvarende antistof, sker der en agglutination, som vil sige, at blodet størkner. Hvis man har antigen A, har man ikke antistof A i sit blod. Hvis man har blodtype 0, har man både antistof A og antistof B, også kaldet anti-A og anti-B. En person, som er rhesus positiv, kan ikke donere til en person, som er rhesus negativ, da de har samme antistof. Hvis man har blodtype 0, er man universal donor og kan derfor donere blod til alle, uanset blodtype, da der ikke findes nogen antistoffer for blodtype 0. Antistof for rhesus hedder anti-D. Her kan vi se vores fremgangsmåde, hvor vi først dryppede en dråbe antistof A, og her drypper vi en dråbe antistof B, og til sidst så drypper vi en dråbe antistof D. Her prikkes der så hul på fingeren, og blodet det dryppes så ned i det første hul med antistof A, og som ses her, herefter i antistof B, og til sidst i antistof D. Så røres det rundt, for at man kan se, om der sker en agglutination. Her kan vi så se resultaterne ud fra vores forsøg, hvor vi så i de to første huller, hvor der var antistof A og antistof B, at blodet ikke er klumpet. Det vil sige, at der ikke er sket nogen reaktion med antistofferne, som viser, at Anne-Katrine har blodtype 0, da det ikke klumper i antistof A, så hun ikke har blodtype A, og ikke i antistof B, så hun har blodtype B. I det sidste hul kan vi se, at blodet er klumpet, og hvilket viser, at hun er rhesus positiv. Anne-Katrine kan kun modtage blod fra personer med blodtype 0, da hendes blod indeholder antistof A og antistof B, men hun kan dog både modtage blod fra folk, der er rhesus positiv, og folk, der er rhesus negativ. Anne-Katrine kan så donere blod til alle, undtagen dem, der er rhesus negativ, da hun har blodtype 0, som er en universal donor. Men hvis en rhesus positiv donerer til en rhesus negativ, danner kroppen antistof D, og så vil der ske en agglutination, og blod vil størkne, og til sidst vil man dø, da der ikke er nogen blodcirkulation. Nedarvning er genotyper, som man modtager fra sine forældre. Man modtager et gen fra sin mor og et gen fra sin far, som senere bliver til fænotyper, altså det man kan se udadtil. I AB0-systemet der er A og B dominante, mens 0 er recessiv. Hvis bare den ene forælder har genet for blodtype A eller for blodtype B, og den anden forælder har for blodtype 0, så vil barnet altid få blodtype A eller B, fordi de er de dominante. Og i den her figur, der kan vi se, hvilke gener barnet får fra forældrene. Og hvis
Et barn får genet A fra sin far og genet A fra sin mor, så får barnet genotypen AA og får så fænotypen A, som er blodtypen. Hvis man får blodtype 0 genet fra sin far og blodtype B genet fra sin mor, så får man genotypen 0B og fænotypen B, da det er den dominante. Og helt ud til højre, der kan man så se de forskellige procenter på de forskellige blodtyper. Der er noget, der hedder rhesusbørn. Det er, hvis der er en kvinde, som er rhesus negativ, som er gravid med et barn, der er rhesus positiv. Så i løbet af fødslen, så kommer noget af barnets blod ind i morens krop, og automatisk begynder morens krop at danne antistof D, da der sker en antistofreaktion. Det antistof D, som moren danner, forsvinder ikke igen. Det forsvinder ikke ud af kroppen, ud af blodet. Så når kvinden igen bliver gravid med et barn, der er rhesus positiv, så vil de her antistoffer, som moren allerede har i sin krop, som hun dannede ved sidste graviditet, det vil så forårsage agglutination og vil skade fosteret rigtig alvorligt, og da antistofferne vil nedbryde barnets røde blodceller. Så før i tiden var det et stort problem for kvinder, der fødte anden gang. Men nu har man lavet en løsning, hvor man sprøjter rhesus antistof, det her antistof D, ind i morens blod, som gør, at morens krop ikke selv danner det her antistof. Fordi at det her, som ved sygeplejerskerne, det de sprøjter ind i morens krop, det forsvinder igen, og derfor vil det ikke skade det næste barn, hvilket det jo gør, hvis moren selv producerede de her antistoffer. Her er en figur over CMT-sygdommen, som er den hyppigste arvelige sygdom i nervesystemet. Og sygdommen, den er ikke kønsbundet, da vi kan se, at den er arvelig både for mænd og for kvinder. Og sygdommen er dominant, fordi den ikke springer nogen generationer over. Nummer 2 i generation 3 har fænotypen syg, men genotypen store S, lille s, da han har lille s fra sin raske far og store S fra sin syge mor. Og på samme måde gælder det nummer 4 i generation 3, som også har fænotypen syg og genotypen store S, lille s. Og grunden til, at de er blevet syge, er fordi, at store S er dominant. Nummer 5 i generation 3 har fænotypen rask, og har derfor genotypen lille s, fordi hvis nummer 5 havde store S, lille s, så ville personen have været syg, da det er dominant. Og vi kan også se, at nummer 5 i generation 3, at hans forældre begge to er raske, vil sige, at han har arvet et lille s fra faren og et lille s fra moren, og derfor er han rask, da han ikke har fået nogle store s'er, som er dominante og vil have gjort ham syg. Ud fra dette kan vi konkludere, at man kan bestemme sin blodtype ved hjælp af dette forsøg, vi har lavet.